Godmorgen. Klokken er kvart over 8. Lad os tænde noget lys. Man kan da ikke se meget her. Få kameraet ind i holderen her. Yes, jeg vågnede lidt sådan tidligere. Så 8, kvart over 8 er altså ikke tidligt. Det ved jeg godt, men jeg skal altså ikke op klokken 7 om morgenen eller 6. Jeg lå og sov det her i går. Så skulle jeg lige have 10 minutter på øjet, og så vågner jeg dagen efter. Det er sket mange hundrede gange. Yes, men nu koger solen der ikke ned i dag. Det var for dejligt. Og nu har jeg husket at putte cola i, så i dag er der kold cola. Skal vi ikke her om morgenen? Det var lidt for sent i går. Klokken 10:30 begynder at flytte rundt på ting. Yes, nu lige åbne døre og få luft ind og lys. Få noget lys ind. Så. Og ret sikker, så. Sker så, men ikke så meget i dag, det er tirsdag. Jeg skal kigge på de der Anders Alblad. Og lige pakke dem væk her. Fundet sådan en stak gamle her, det har jeg ikke glemt, jeg havde dem her. Jeg skal bare lige kigge på dem, og så skal de ned her. De her to kassetter her, så skal de bare gemmes væk her. Jeg vidste godt, jeg havde dem, men når de bare sådan gemt væk, jeg har glemt det. Må du kigge på dem senere her. Lad os få noget at drikke. Men jeg vil så set bare se videre på den der Netflix. Det så set skal ikke ske noget. Som helst. Jeg skal ikke nogen steder hen og sådan noget. Jeg skulle gå en tur. Det skal jeg være hele tiden. Ja. Kom ud og gå lidt. Nu er det ikke så varmt mere. Men jeg skal ikke sådan nogle længere steder hen, fordi der er ikke nogen penge. Så jeg vil trække nogle steder hen, der ikke har penge nok. Ej, det gjorde jeg, da jeg var teenager. Så tog jeg jo ind til København, selvom man havde 50 kroner eller sådan. Bare for at gå rundt og kigge, det gider jeg så ikke. Gør jeg så ikke mere. Jeg er heller ikke 16-17 år mere nu, jo. Men det gjorde jeg det ikke gang, man havde kreditkort, og så havde jeg måske 50 kroner eller sådan. Så tog man ind til København, bare været rundt op og ned og slået og sådan. Det er der mange, der gør stadigvæk, jo. Yes, det skal jeg ikke nu. Og rejse rundt uden penge der. Når man er blevet lidt ældre, så tænker man sig lidt om. Jeg tager heller ikke til Sverige eller Tyskland uden penge. Jeg hopper heller ikke helt i en bil og skal med en tur til Tyskland og har 200 kroner på mig og sådan. Det skal man altså ikke gøre. Så står man lige pludselig i Tyskland, og bilen er kørt, og så står man der, man har 100 kroner og sådan noget. Måske kan man også komme til skade, bilen måske ikke kører galt eller sådan noget. Der kan altid ske en masse dårlige ting. Der kan altid ske noget.
Right, for hvem man er, hvis man er sammen med sine forældre eller noget familie, så er det noget andet noget. Man ved, at man er sammen med nogle mennesker, der vil passe på en og tage vare på en. Ej, hvis man er sammen med sin mor eller far eller sådan noget. Altså, noget meget tæt familie kan man selvfølgelig godt tage til ulandet, uden man har specielt mange penge. De, så er det jo dem, der betaler og sørger for, at man kommer hjem igen, jo. Yes, 208. Jeg vil bare lægge mig og se det der Netflix. Jeg fik fjernet mine latexhandsker. De skal ikke stå der, men de må bare stå der for nu. Fordi de skal heller ikke stå, hvor de stod. De står halvanden år her. Og jeg skal også have pakket de der ting her nede for mit vindueskarm. Må også blive pakket nede. De der campingting her, de skal der i hvert fald ikke stå her. Men det må vi gøre på en anden video, fordi nu er vi lige vågen her. Så